Udbredelse af lyd. Lyd er noget, vi bruger, når vi snakker, når musik lytter til en. Men hvad er det, der gør, at vi kan høre lyden på ingen tid? Vi mennesker kan ikke høre lyd, der er under 20 Hz. Vi kan fx ikke høre, når vi bevæger vores fingre, fordi de har en hastighed på under 20. For vi skal høre vores fingres bevægelse, skal vi bevæge den frem og tilbage mindst 20 gange i sekundet. Lyd er udbredt via, at der sker et tryk i luften, og derfor bliver der startet en bølge. Transportering. Luftens små bevægelser frem og tilbage giver anledning til overtryk, altså luftmolekyler bliver presset tættere sammen, hvor der er udtryk, er der større afstand mellem luftmolekylerne. Vi kan også se på billedet ovenover, at hvor luftmolekylerne er presset tættere sammen, sker der en kvotering, altså et overtryk. Undertryk sker ved luftmolekylerne med større afstand, og at der sker en fortynding. Bølge transporterer energi uden at transportere stof. En lydbølge bevæger sig i luften med en fart på 343 meter i sekundet. Der er to slags bølgetyper. Den ene er længdebølge, den anden er tværbølge. Billedet viser, at en længdebølge har fortætning og fortynding. Det betyder, at de små bevægelser, der er i bølgen, har den samme bølge, som udbreder sig. Tværbølger. Billedet viser, at tværbølger har ikke fortætning og fortynding. Tværbølger er bølger, hvor de små bevægelser er vinkelret på bølgens udbredelsesretning. F.eks. vandbølger kan både være længdebølger og tværbølger, fordi vandmolekyler bevæger sig i cirkler.